alle sammen, og velkommen til denne video. Hej, i dag vil vi lave sådan nogle brændte mandler-agtige ting. Og ja, jeg har haft succes med det tidligere i dag, hvor Lærke lige var taget hjem, fordi hun havde skulle ud og spise. Det skulle blive bare med Lærke, det gør ondt. Ja, lad os komme i gang. Vi har gjort det sådan helt klart. Vi skriver opskriften noget episk følelse. Hvad du skal bruge. Okay, man skal bare bruge mandler. Mandler, det er nok det mest vigtigste. Og så er det, at vi lige skal have og så hælder man den ud her. Nej, Lærke. Hvor fint det er, mand. Man hælder den ud lige her, jo. Nå, spis den gerne. Au! Yes! Mega hårdt. Det er en lille teksak. Ej. Se, så tager du den her med. Du skal have en til mig også. Den ligger i håndvasken, den kan blive vasket. Og så tager man lige sådan, og sådan smutter den gennem fingrene. Så snart du ikke røre ved din egen puha. Tør du ikke at røre ved din egen puha? Nej, jeg tør ikke. Jeg tør snart ikke at røre med mine egne hænder. Nå. Sådan der. Så tørrer den lige hurtigt. Jeg skal med hænderne. Skal vi ikke sige, at vi laver hver vores mandler? Altså, du får en plade, og jeg får en plade. Ja. Jeg skal også bruge sukker. Ej, kan vi ikke lave sammen mandler? Nej, det er sådan... Jamen... Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, at vi laver sådan sin egen mandler. Så er sådan smagmandler ved hinanden. Jeg skal have sukker og kanel på mine. Mine skal blive sådan nogle søde, lækre. Men det skal blive sådan nogle spacey nogle. Sådan noget, man ikke helt ved, hvad smag er. Men man har smagt smagen før. Prøv lige at gøre dig så højt du kan, Lærke. Ej, der hopper jeg. Okay, og de der deler vi. Eller hvad? Det her det er det højeste, jeg kan blive. Okay, og de her to deler vi, eller hvad? Hvad? Deler vi dem, eller hvad? Nej, det er fordi, vi skal jo tage den herfra på den. Men må vi godt, altså dem er begge to vores.